Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Bisgaard. Her er vi fat i en super flot vinterstøvle, som også er rigtig god vinterstøvle. Den er lavet i skind i den her flotte bronzefarve, der skinner ligesom lidt. Lavet af ren naturmaterialer, det er rigtig skind, det er rigtig gummi, der sidder nedunder, dejligt blødt og fleksibel, og så går gummisålen op omkring snuden, så den både beskytter barnets fod, men selvfølgelig også beskytter støvlen. God fast halekappe, så den støtter godt her omkring, og så er den nem at komme i. Og regulere med to brede velcro-remme, man lige kan løsne op her, og så kan man ellers krave ned i støvlen. Ser den indvendigt, så er den fyldt med rigtig uld, som også er et naturprodukt, og det kan jo både regulere varme, så man ikke fryser, men heller ikke sveder. Så er pløsen lukket herned til, så der ikke kommer sne ind og vådt vejr. Nede i er der en aftagelig indlægssål, og den er også lavet i uld, så man har noget dejligt noget at gå på, og nemlig kan måle, om støvlen passer. Der er en tekstmembran i, så den også kan klare det lidt våde sne, så den er vandtæt, men også dejlig varm og åndbar. Det er en god idé lige at imprænere den indenbrug, og så husk at bruge en imprænering, der er beregnet til tekstmembraner. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.